Hej alle sammen, jeg er Emma, og jeg er her for at fortælle jer en historie om min kusine Lily og hendes bror Max. De er et sjovt par, kan man sige. Lily, den ældste på 11, er klog og hurtig. Hendes vilde, krusede hår synes at have sin egen vilje. Max, ja, han er 9 og elsker sport mere end noget andet. Hans lemmer er lange og ranglede, perfekte til at løbe. Max, lad os løbe om kap for at se, hvem der er hurtigst. Det er jeg med på, Lily. Jeg skal vise dig, hvad de her ben kan. Det vil vi se, lillebror. Jeg har et par S'er i ærmet. Næste morgen stod de ved startlinjen, med øjnene snæret sammen, klar til at spurte. Og så begyndte det store løb. Gennem vores finurlige lille by løb de, forbi de skæve huse og snodede træer. Maxes lange ben gav ham en tidlig føring. Han sprang over blomsterbede og hoppede over vandpytter. Men Lily var ikke langt bagefter. Hun zigzaggede gennem markedet og undveg boder og forskrækkede kunder. Max var hurtig, men Lily var klog. Hun tog genveje gennem de snodede gyder. De var lige oppe med hinanden, da de nærmede sig den gamle kirkegård. Gravstenene syntes at se dem passere. Jeg kan ikke komme ud. Hjælp! Jeg sidder også fast. Måske hvis vi arbejder sammen. Og det var da de indså. Sammen var de ustoppelige. Nu, hvor de arbejdede som et team, stod de over for den sidste udfordring. Bakken med 1000 trin. Maxes stærke ben drev dem op, mens Lillys hurtige tænkning fandt den nemmeste vej. Hånd i hånd krydsede de målstregen, grinende og dækket af tjære. Ved du hvad, Lily? Det her var sjovere end at vinde lige. Ja, vi er et godt team, bror mand. Fra den dag af var Lily og Max uadskillelige. De konkurrerede stadig, men altid som et team. Og sådan lærte de, at selvom det er sjovt at konkurrere, er det endnu bedre at støtte hinanden. I livets løb handler det trods alt ikke om, hvem der kommer først, men hvem der har det sjovest undervejs. Og det, mine venner, er slutningen på vores historie. Men bare rolig, der er masser af eventyr i vente. Så følg med i næste afsnit, og glem ikke at like og abonnere. Indtil næste gang, det var Emma, der sagde farvel fra vores vidunderligt skøre lille by. Farvel!